For snart 3 måneder siden fik 4 playback-dommere en mission. Rejs ud til Gastrup Skole og find 3 vindere og en godt gået pris. Hvem er vinderne, og i hvilken klasse skal de findes? I aften har dommerne alt at bevise i jagten på de 3 finale-deltagere. Undervejs vil de se det uventede. De vil se jubel, og de vil se tårer. Men frem for alt vil de se playback-numre, som ingen kan tage fejl af. 15 hold fandt noget for dommernes blik. Men i fredagens finale er der kun plads til 3. Tiden er inde. Nu skal den ultimative pokal tilbage igen til Gastrup Skole. Lad festen begynde. Let's get the party started. Nøj, hvor har jeg glædet mig til den speak.